Jeg skal jo prøve at flyve. Vi skulle lige have et tog mere. Hvor store bliver de i dag, Ole? Hvad for nogen? En blank? Okay. Jeg fandt det også svært at stå ude i det ude og ordne det, ikke? Jo, for i dag så var tre gange så stor. Er det rigtigt? Ja, det er med en stor fisk. Og så... Sådan. Flot fisk. Hvad er der? Vi ses! Hvad så, Dennis? Er det lige meget med den der 4 kilos nu?